Mit navn er Bjarke Hansen, og jeg startede Primeturs i 2009. Og rigtig stolt over, at vores gæster har kåret os 3 år som Danmarks bedste ind på Trustpilot. Vi satser på de gode, gamle charterdestinationer. Men ud over det har vi været ude at finde nogle destinationer, hvor der aldrig har været chartergæster før. Vi ønsker i dag ikke at være større, og det gør vi ikke, fordi jeg selv vil ned og besøge alle hoteller og alle destinationer, for at sikre mig, at I får en rigtig god ferie. Primeturs er dansk charterrejsebureau. Vi har danske guider, og vi er naturligvis også et dansk flyselskab. Vi vil gerne give dig noget ekstra, og derfor er der gratis parkering i Billund Lufthavn, hvis du bestiller i god tid. Vil du gerne have et råd til, hvor jeres næste ferie skal gå hen, så ring til os. Vi sidder klar på telefonen og elsker at rådgive omkring vores rejsemål. Har du hørt om Sibuta, det græske Karibien? Et utroligt smukt sted, hvor der er mulighed for at sejle rundt i små både, i stedet for at køre rundt i bil. Lige nu kører vi specielt tilbud på Sibuta, så skynd dig ind og se vores mange gode tilbud.